Thank you.
Yes, come again! Come again! Come up, Jonas! Yes, come Ellie! Come Ellie! Lock me then, positive.
James, 40.
James. Yeah. Okay, well, James.
Allumez, Hugo, allumez. Abilias. Thank you.
Thank you.
Elias, jeg må skulle spille forfra. Dejligt, Elias. Vis dig hook. Bare lidt frem, bare lidt frem.
Stirn haben, die anderen extra überhaupt mehr kicken. Lars, still in view! Thank you.
trækker lige ud til det her. Ingen grund til det, at det begynder at falde. Og så bliver det bare træet op. Valde er ude. Jonas han er halvt under dig. Hvad skal du snakke til ham? Bare blæs ham op i presset, vi klarer. Og ingen grund til, at vi står to og dækker luft. Men du er der jo til at sætte ham, hvis det er, at vi sparker over. Så skal du se det. Valde, hvor skal du hen nu? Ja, tak. Thank you.
Arbeit mit Zürich.